Hello, can you hear us? Hello? Hi. Vi har sat Daniel Bæk her, ekspert i sociale medier, til at katapultere os ud i hele verden. Når vi trykker next, så kan det være en fra hvilket som helst sted i verden, at vi bliver forbundet med. Ni hao. Ni hao. Her en café i Kina. Det piver ens nysgerrighed. Hvad er det, man oplever? Hvad er det, man skal til at opleve? Hvad sker der på den anden side? Er det folk, der er grimme, smukke? Er de fra Rio, eller er de fra Ringsted? Hello? Where are you from? Portugal. Portugal, okay. Can you hear me? Der er hul igennem til hele verden. Her er det en gruppe studerende i Brasilien. Man kan sammenligne det lidt med en form for ultra-let speed dating, hvor man meget kortfattet møder et helt tilfældigt menneske et andet sted i verden. Og kan man så ikke lide personen, så trykker man next, og så er man videre til den næste person. Hello? Og der er mange mulige partner på denne menneskeroulette. Helt præcis 20.000, mens vi er på. Det, man bliver udsat for, ud over at se de andre, det er jo selvfølgelig også, at de andre personer dømmer en. Og det gør de ved at trykke next. Videre. Hello? Eller det, som der allerede er blevet et begreb online, at man nexter de andre. Og der er også billeder, man ikke nødvendigvis gider se på. Øj, for satan. Der var i hvert fald et billede, som man ikke havde lyst til at have siddende så længe. Chatroulette så dagens lys i november sidste år med kun 300 brugere. Ifølge New York Times er der gennemsnitligt 50.000 brugere på ad gangen, her små 4 måneder senere. Jeg tror ikke, det her bliver en afgørende faktor på lang sigt, men ting kan hurtigt vokse og blive store på nettet. Ni hao. Ni hao. Det er for øvrigt den bare 17-årige russer Andrei Tarnovski, der har udviklet chatroulette, ifølge ham selv mest for at underholde sig selv og vennerne.